velkommen til den her video. I dag skal vi ud i Fårup og prøve forlystelser. Så er vi simpelthen herude. Og nu skal vi til at i gang med at prøve bilerne. Nej. Står min lille bror. Hallo! De der hembær nogen der, dem skal vi have. Ja, det skal vi nemlig. Fra starten af, jeg smagte dem der havde jeg regnet med, at de ikke var særlig gode. Så smagte jeg dem, så var de mega gode. Jamie, så sige hej til kameraet. Hej, kameraet. Au. Phoenix. Så kom. Ikke rigtig kameraet med. Det var derfor vi ikke kunne filme imens. Så er vi på vej hjem fra Fårup, og det har været en sjov dag i dag. Måske var det lidt en kort dag, men den har været sjov.